og samtidig kører altså her. Gennem porten. Se nu her på pokker. En glad og kalæsje nede. Hun møder op og kalæsje nede, det kan vi roligt sige her. Kronprinsen er i sin kontraadmirals uniform. Og det kan regne over sin kørsel, fordi man ved aldrig, hvad det kunne være. Derfor så er det kun den ene, der har fået lov til. Og når du siger det, så tænker du på sikkerhed? Ja, det er sikkerhedsmæssigt spørgsmål. Ja. Fordi det ikke skal larme så meget. Og det var jo i gamle dage, hvor hestevognen kom ind. Der lavede det en forfærdelig larm, hvis det var brosten. Og nu kører de ind der, karetten kører ind, og så... Uden den glæde, når man tænker på, hvor kort tid siden det er, hun har vist til sin mand. Og her kommer det. Ah, det er simpelthen et rørende øjeblik, det der. Velkommen. Jeg ser kronprinsessen selvfølgelig nejer for dronningen.